Det var så dejligt. Ja. Gud er så god. Han bare går ind og reparerer den her indre smerte. Han tager det step for step, fordi det bliver ikke helbredt på en gang. Nogle af os. Fordi når det er en indre smerte, der er, så tager det altså lidt tid. Han tager det ikke på det hele. Det kan godt være, at han tager en brækket ben, eller... Nå ja, det var forresten... Det kan vi fortælle lidt om. Hvor fantastisk Gud er. Han er så fantastisk. Herude for 2 år siden, så er der en, der har brækket benet 7 steder. Her på skinbenet. Vi tog ikke operere hende, fordi det var så splintret og ødelagt. Så mødte jeg hende i bussen, og så spørger jeg hende, må jeg godt bede for dig? Og det eneste jeg sagde, Jesu Kristi navn, det her ben, det skal bare vokse sammen. Nu! Og så gik jeg ud af bussen. Så kommer du gladende stråle og siger, yes, yes, yes. Så hun sagde, hvad er der galt? Tusind tak, tusind tak. Så jeg hvad er der galt? Jo, fordi de havde sagt til mig, hvis det ikke begynder at bruge sammen, så fik jeg mistet benet hertil ved knæet. Og jeg takker Gud, for det er brudt sammen. Nej, hvor er Gud fantastisk. Så jeg var bare begejstret for Gud. Så det var bare lige, jeg ville fortælle om det her laser, det her skriftsted. Det betyder så meget for mig. Især salmernes bog. Den er opløftende. Ja. Det vil lige sige, at det var om vinteren, der skete. Det var om vinteren. Og ved Gustavsstad. Ja. Det du sagde, jeg fik mig til at tænke meget på, at når Jesus han taler i Bibelen, så er det ikke mærke så meget, han taler i billeder. Ja. Den sang her, den er skrevet lige så meget i billeder, som det Jesus han skriver. Ja, men det er jo så også, skal vi sige, når det er fra ham, så skal man ikke blive forbavset. Men jeg sad lige lynhurtigt, så kom der bare ligesom et dyn ned gennem kroppen på mig. René, du har et ord fra den bibel der.